Jeg cykler i Helsingør for Cykling Uden Alder på 3 plejehjem heroppe. Og det gør jeg simpelthen, fordi jeg ikke kan lade være. Vi kan komme og gøre en forskel ved at give dem nogle oplevelser, få vind i håret, komme ud og få en kop kaffe, snakke med andre mennesker, og man får selv en historiefortælling. Det er det, jeg synes, der er så dejligt. At jeg får en masse viden fra mennesker, som er noget ældre end mig, omkring Helsingør, fordi de er alle sammen boet i Helsingør. Og vi har jo det her dejlige skibsværft, eller havde et skibsværft, hvor jeg tror, næsten alle mennesker havde en eller anden forbindelse til arbejdet, eller på anden måde var involveret i. Og der er så mange gode historier dernede fra. Også nogle røverhistorier, og dem får vi selvfølgelig også nogle af. Og det er guld værd. Det er at få skabt et netværk, således at næste gang du kommer, så er du et kendt ansigt. De glæder sig til at komme ud og cykle. Mange, når du kører med to, så er det to, der faktisk ikke kender hinanden. De bor samme sted. Måske endda en dør. De mødes aldrig. De kender ikke hinanden. Pludselig kan de komme til at snakke. Og du kan som moderator, kan du få dem til at snakke og interessere sig lidt for hinanden. Jeg bliver jo sådan forbundet med det sted, så jeg bliver jo også inviteret til fødselsdage, hvor der er arrangementer. Vi laver også selv nogle arrangementer i Cykling Uden Alder deroppe. Vi har nogle fælles ture, hvor vi kører med alle vores 4 cykler. Og folk sidder i kø for at komme ud af cyklen, og kommer forbi nogle steder, hvor de har boet. Det er det godt lige pludselig huske. Nå, jamen, der boede vi også. Vi kendte også nogen, der boede der. Kører ned i hovedgaden, hvor de kan huske, hvor de købte tøj i gamle dage. Der er butikkerne, det er lavet om helt. Men altså, de kan godt huske et sted. 5 minutter efter kan de godt have glemt, at de har været ude. Men de har bare haft i nuet en fantastisk dejlig oplevelse. Mm. Og det samme har jeg jo. Mm. Og det er super, super dejligt. Og jeg kan ikke bare ikke lade være med det.